Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen til endnu en Squad Building Challenge video på min kanal. Der var altså faktisk min sidste, jeg lavede med Gareth Barry, den der special Squad Building Challenge, der jeg fik faktisk utrolig mange views, så det så ud til, at der var mange af jer, der gerne ville se det, og så var sådan lidt, okay, hvorfor ikke bare lave flere af de her Squad Building Challenges? Vi har altså set, der er kommet en ny ind nu, ude nu her med nøglekampe, en de plejer sådan at komme med ugenligt EA, der er nogle specielle kampe osv. Vi kan altså se de fire, der er her. Jeg ved godt, så står jeg i gang med dem alle sammen. Det er fordi, jeg var lige at tjekke hurtigt, om jeg faktisk havde spillerne til det. Og det er ikke sådan, jeg kommer ikke til fremover at lave Squad Building Challenges med hver eneste eller lave videoer med hver eneste Squad Building Challenge, men jeg var bare lige sådan den her gang, altså tit så plejer jeg bare lige at tjekke, om jeg har de fleste af spillerne i forvejen, fordi hvis jeg har de fleste af spillerne, og jeg nemt hurtigt kan lave videoen, altså lave Squad Building Challenge, hvorfor så ikke bare optage det, hvorfor så ikke bare vise hurtigt, at jeg klarer den og åbne et pak og så videre, bare en enkelt lille hyggevideo for sjov. Så det går vi altså ind med her, vi kan se, at vi får 5.000 mønter for at klare hele Squad Building Challenge, 1.000 mønter en premium guldspillerpakke for at klare den her, 1.000 mønter guldspillerpakke her, en draft bullet pakke for at klare den her, hvilket også er virkelig, virkelig, virkelig godt. Og så får vi også en premium jumbo guld pakke for at klare den her. Så skal vi bare komme direkte i gang. Så hvad vi starter med at tage, det er altså, jeg tænker, det bliver Feyenoord vs. Ajax, for jeg tror faktisk, jeg har en del spillere herfra, så det er meget nemt. Vi læser, hvad man skal bruge. Man skal have minimum 6 nationaliteter. 2 Feyenoord-spillere, 2 Ajax-spillere. Alle spillere skal være guld, minimum 95 holderen, og så selvfølgelig alle spillere i truppen. Okay, så jeg sad lige og undersøgte det lidt nærmere, og det viser sig faktisk, hvis jeg ikke er helt forkert på den i hvert fald, hvilket jeg højst sandsynligt er, fordi at jeg er bare retarder, når det kommer til sådan noget her, så kan jeg faktisk lave det her på en meget, meget nemmere måde, fordi hvis du skal til at have, æresdivisionsspillere fra andre nationaliteter, så kan det måske blive lidt dyrt. Jeg vil lige hurtigt tjekke, om jeg har andre spillere, hvad jeg kan smide ind, fordi hvis vi har, så er det jo bare nemt. Som vi kan se her, så er der faktisk ikke rigtig særlig mange andre. Så det bliver nok lidt dyrt, hvis vi skal til at gøre det sådan. Så det jeg tænker, vi gør i stedet for, det er, hvis vi nu bare bygger, hvis vi nu allerede har de to Ajax-spillere her, så køber vi bare en Feyenoord-spiller på CDM og en Feyenoord-spiller på COM. Så har vi faktisk alle de Feyenoord og Ajax-spillere, vi skal bruge. Og siden man kun skal have 95 i holderen, så kunne du faktisk bare smide en helt anden liga ind på resten af pladserne, som bare gav fuld kemi, og så bare have forskellige nationaliteter hele vejen igennem. Fordi grunden til, at det ville gøre det 20 gange nemmere, det er fordi, at som sagt, altså spillere, der ikke er fra Holland, altså det vil sige, altså spillere fra andre nationaliteter i den hollandske liga er meget, meget dyre, netop på grund af den her squad building challenge her. Så hvis du nu køber en helt anden liga og bare smider nogle spillere ind der, der giver fuld kemi, så burde det faktisk virke. Så vi skal sådan set bare ud og købe 2 lidt halvdyre Feyenoord-spillere, og så resten af det burde faktisk ikke være svært at gøre. Okay, så nu er det ordnet i hvert fald. Vi har de 2 Ajax-spillere, vi har de 2 Feyenoord-spillere. Og så tænkte jeg, at vi ville prøve at gøre det her, som jeg fortalte om, fordi hvis vi så nu bare smækker andre spillere ind på resten af det her, for eksempel, vi kan se, at vi har allerede, 3 forskellige nationer nu. Det burde stadig give nogenlunde fuld kemi det her, fordi så mange af spillerne får de her ekstra, der kan man sige, chemistry bonuses. Jeg er ikke sikker endnu, vi finder ud af det lige lidt i hvert fald. Hvis vi bare forestiller den her stime helt ned, for eksempel bare køre rent Premier League resten af vejen, og bare sørge for at få de forskellige nationaliteter ind, så tror jeg ikke, det burde være noget problem. Jeg kigger lige hurtigt på det i hvert fald. Og det virker! Fantastisk! Som I kan se, så gik jeg med en meget, meget, meget simpel vej. Og som jeg siger, det handler måske nogle gange om at tænke lidt anderledes, fordi hvis jeg skulle til ind og legit hente alle de her spillere, jeg skulle sætte ind som de der ekstra spillere. Hvis jeg for eksempel skulle til at sætte en hel masse hollandsk ligaspillere ind, det vil bare blive mega, mega dyrt. I stedet for så kigger jeg sådan lidt i min klub, hvad jeg havde. Vi kan se, at jeg har Negredo, ligger ned til Downing, ligger ned til, jeg tror det er Livermore det her. Ja, Holebus, Ushea. Plus, jeg havde ham her CB'en fra Swansea, som tilfældigvis er Premier League og er hollænder, som linker op til de her to, så det får fuld kemi det hele. Og så har vi selvfølgelig Buddhus på mål også, så vi kan se, at vi har faktisk, så vidt jeg ved, burde det være 1, 2, 3, 4, 5, 6 forskellige nationaliteter, som er det, man minimum skal have. Og så nemt kan det gøres. Jeg har brugt, tror jeg brugt 1.500 på Kaut, 1.600, og så brugte jeg 2.100 på Vilhena. Det vil sige, at jeg har brugt ikke engang 4K på det hold her, og det er allerede done. Jeg har mere eller mindre allerede tjent coinsene hjem. I hvert fald 1.000 coins. Det var så, en tredjedel af det tjent hjem. Næsten en fjerdedel i hvert fald. Og så
guldspillerpakken, som jeg også får, højst sandsynligt også får noget, i hvert fald bare okay i. Så vi sender det ind selvfølgelig, og går videre til næste squad building challenge. Genoa vs. Sampdoria, nu skal vi jo se, der er faktisk ikke noget som helst specielt her, med noget nationaliteter eller så videre, som der var før. Nu skal vi sådan set bare have tre Genoa-spillere, tre Sampdoria-spillere, alle sammen skal være guld selvfølgelig, holder en 90, 11 spillere i truppen. Det burde ikke være noget problem igen. Så vi kigger, hvad vi har i den italienske liga. Starter med Genoa, hvor vi har to dejlige spillere der, ikke dårligt. Og så var de andre, skal lige finde dem, Sampdoria, der har vi Viviano, som jeg skal smide ind. Så lad os gøre det med det samme her i hvert fald. Smider Iso ind der, og Pavoletti op foran. Så nu er vi på de her tre spillere i hvert fald. Vi skal have endnu en fra Genoa, og så to flere fra Sampdoria. Det burde ikke blive vanvittigt dyrt, men lad os bare få det overstået. Godt så, nu er det hårde arbejde i hvert fald gjort. Vi kan se, vi har de spillere, vi skal bruge. Tre Genoa-spillere, tre Sampdoria-spillere. Resten kan sådan set bare fyldes, fyldes ind af ja, egentlig bare, CA-spillere. Så lad os egentlig bare se, hvad vi har i klubben. Hvis vi lige sætter den her til alle, og ser, hvad vi har af venstrebakker. Der burde være, vi burde have et eller andet. Ikke noget venstrebakke i hvert fald. Måske en centerback. Ja tak, vi har en Cheeky Wallace. Han tror bare, vi sætter ind i hvert fald. Nogen højre backs har vi desværre ikke. Nogen center mids. Det har vi i hvert fald. Vi har ham her, Helfredsson. Ja, fint. Vi bruger ham. Offensiv midt, ikke nogen. Så jeg tror faktisk bare, at vi kan tage. Jeg tror faktisk bare, så kører vi sgu bare efter en CM og sætter der. Så vi kan bare tage for eksempel ham her, Milinkovic Savic. Sindssygt navn alligevel. Hvis du sætter ham deroppe i hvert fald. Vi skal sådan set bare have en højre back og venstre back. Kunne man egentlig ikke? Skal det være fra Genoa, eller hvad hedder det, fra CA for at gå op? Lad os egentlig lige prøve at se, hvad jeg egentlig ellers bare generelt har højre backs. Ser man det? Det går sgu op. Vi smider bare to random ind, og igen, så nemt kan det gøres. Det handler ikke om, jeg ved ikke, at jeg siger det altid, men det handler ikke om virkelig at sidde sådan og tænke, okay, nu skal jeg bare have fyldt med de her CA-spillere, de her bum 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 osv. Altså, egentlig, når du står sådan her i en situation, på, ja, jeg kan bare vise det sådan her i hvert fald. Når du står i sådan en situation her, hvor du måske lige mangler to pladser. I stedet for at jeg skulle til at ud og hente altså to CAA-bugs, som godt kunne måske koste mig 2-3.000 coins og sådan noget, smider bare to random spillere ind, jeg overhovedet ikke skal bruge til noget som helst. Heldigvis har den ene gang lige et brasiliansk link til Wallace. Jeg tror, det er det, der lige hjælper den op med det sidste her. Men stadigvæk, altså, det kræver sgu ikke så meget fancy arbejde. Det kræver bare lige at tænke lidt ud af boksen. Ikke, du skal ikke sidde her og lege som om, at jeg bare er mega klog eller andet, men altså, det er egentlig bare for at vise jer, så nemt kan det gøres. Men videre til Paris vs. Olympique Marseille. Og den her tror jeg bliver rigtig, rigtig dyr, fordi jeg har bare ikke rigtig nogen spillere fra hverken Marseille eller PSG. Lad os lige tage Marseille. Jeg har Alessandrini. Problemet er bare, at jeg tror ikke, han kan bruges, fordi at den her formation ikke bruger kanter. Vi har ikke nogen fra PSG heller i hvert fald. Ja, den her formation bruger ikke kanter. Måske kan jeg få flere Alessandrini ind på sådan en højre bak eller sådan noget, fordi han godt nok kan få lidt kemi for at spille den. Vi skal i hvert fald bare have 11 league-underspillere, to sjældne spillere også. Det burde ikke være noget problem. Det eneste problem, det bliver selvfølgelig bare lige at få de der ekstra Marseille og PSG-spillere ind. Men lad os se, hvad vi kan gøre med det. Og således blev det med sanden også gjort. Vi har allerede de to sjældne spillere. Vi har mere end to sjældne spillere endda. Vi har de to PSG-spillere, har de to Marseille-spillere. Så det burde være der i hvert fald. Det kan godt blive lidt et problem med Alessandrini ud af position og Rabiot ud af position. Jeg håber ikke, det kommer til at betyde noget, vi kan få at se nu her i hvert fald. Vi skal sådan set bare have resten af pladserne udfyldt med League underspillere. Så lad os egentlig bare tjekke, hvad jeg har af spillere derfra, og så bare smide dem ind på holdet. Vi kan i hvert fald se, at der er nogle stykker her. Så lige se, skulle det være guld det hele? Det behøvede faktisk ikke engang at være. Okay, så vi kan faktisk bare smide nogle af vores lorte sølvspillere ind også, fordi jeg har et par stykker af i hvert fald, ved jeg. Ja, der var en her og en her. Så lad os, hvis nu smider Rabiot herop, og så tager vi ham her. Herhen, smider ham her op, og sætter ham her ned på venstre bak. Så er vi næsten allerede done faktisk. Lad os sådan set bare se, hvad vi har af CB'er herfra. Burde vi også have. Vi har i hvert fald ham her, base. Og vi har en offensiv midt også. Vi har Moutinho, måske lige overkill nok at smide ham ind. Har vi ikke et eller andet CM, vi kan sætte ind ud af position? Vi har i hvert fald Dada. Og har vi ikke også en CDM måske? Det har vi i hvert fald ikke. Lad os se, vi mangler 12 holderne nu.
Om vi kan bruge andre spillere på de her positioner. Lad os prøve at se, hvis vi smider Moutinho ind i hvert fald. Først og fremmest, hvad det vil gøre. Ja, vi mangler faktisk, okay, vi mangler faktisk bare tre kemi. Har jeg andre league-spillere? Det burde faktisk gå op sådan her. Hvis vi bare smider sådan en som... Ja, ham herind. Går det ikke op? Please fortæl mig, det her det går op i hvert fald. Går lige præcis op. Bum. Easy. Endnu en gang. Jeg har brugt måske, hvad skal vi lige se? Jeg købte 1,6k. 2,2k. Og så købte jeg ham her for 1,3k. Så det er igen... Vi er oppe på de der sådan 4k, godt og vel, brugte jeg på det her hold her. Og så får jeg 1000 coins plus en premium guldspillerpakke. Så er den også klar. Bum. Igen. Så nemt kan det gøres. Og sidst, men ikke mindst. Celta Vigo versus Deportivo. Vi får en draft på lidt pakke. Den ser jeg frem til i hvert fald. Den her er lidt mere tricky, fordi vi skal faktisk have præcis 11 spillere fra Spanien. Det kan godt blive lidt svært. Der er også en minimum holdvurdering. Det gør faktisk ikke så meget. Det plejer aldrig at være et problem, når den er så lav. Altså 78. Det kan man sgu godt klare. Men... så vidt jeg ved, så er det den her, jeg kommer... Den grund til, at jeg kan vente med den her også, det er, fordi det bliver den sværeste for mig at lave. Hvis vi nu kigger på, først og fremmest, Celta Vigo, hvor jeg ikke har en eneste spansk spiller. Så dem, jeg har godt nok Aspas, men man kan ikke bruge lånespillere i, hvad hedder det, Squad Building Challenges, desværre. Så kan vi prøve at kigge i stedet for på Deportivo, hvor jeg kun har en, og det er Gil. Så det er den eneste, jeg kan bruge. Han burde kunne gå og smide ind på en højre bak der i hvert fald. Det gjorde vi også før med Alessandrini. Intet problem i hvert fald. Problemet, som sagt, bliver så bare her. Fordi resten af spillerne skal være fra Spanien. Så hvis jeg nu for eksempel lige går væk fra det her. Og så ser jeg, hvad jeg har af spanske spillere fra Liga Santander. Jeg tror godt, det her kan blive en dyr en at lave. Det kommer an på, hvor mange jeg har her. Okay, ja tak. Der har jeg heldigvis en hel masse. Det hjælper i hvert fald på det. Men lige nu skal det sådan set bare lige være at købe 3 Celta Vigo-spillere der fra Spanien og 2 Deportivo-spillere fra Spanien. Og den her, den kan som sagt blive rigtig, rigtig, rigtig dyr. Men lad os bare få kigget på det. Okay, så jeg tager lidt af et gamble lige nu. Det her, jeg håber på, at det kan gøre det. Jeg satser på det. Jeg er dog lidt usikker, indrømmet. Fordi de spillere, jeg sætter ind lige nu på holdet, vi har lidt ude af position. Jeg håber, det kan gå op. Fordi I kan se, jeg bruger for eksempel en højre midt nede på højre bak, og jeg bruger en venstre midt på offensiv midt. Jeg ved ikke, om det går. Hvis det ikke går, så har vi lidt et problem, så skal jeg til at investere en lidt dyrere spiller. Det vil jeg helst undgå, men vi prøver at se i hvert fald, hvad jeg kan få ud af det. Hvis vi nu starter med om vi har en spansk målmand fra hvad hedder det, La Liga. Vi har her den i hvert fald. Yes, lad os gå videre til CDM, så vi skal jo lige sætte den på Spanien også. Det har vi her. Vi har i hvert fald ham af Timor her. Jeg vil gerne lige se, om vi har andre generelle midtbanespillere. For eksempel, om vi har en offensiv midt eller sådan noget. Det har vi desværre ikke. Okay, vi prøver i hvert fald med ham her. Se, hvad han kan gøre. Offensiv midt har vi heller ikke rigtig noget. Så det bliver faktisk lidt et problem. Shit, den er ikke så god. Vi skal også gerne have en lidt højere rating her. Så her kan vi godt få lidt et problem. Så jeg sidder og kigger lidt på det lige nu. Jeg vil helst ikke trække holdet alt for meget ned. Ved at sætte for eksempel sådan en som ham herind. Og generelt sætte andre sådan midtbanespillere ind. Vi kan godt bruge nogle af dem her for eksempel. Men problemet ved det er, så kommer de ud af position. Og vi kan nok ikke få det til at give nok kemi. For eksempel ved at sætte sådan en som ham herind. Jeg tror bare ikke, det giver nok kemi. Hvilket er lidt af et problem. Så lad os lige hurtigt få kigget på det en gang. Okay, så jeg prøver lige at gå ned i det her konceptstrupper her, som faktisk var en af jer, der foreslog på en anden video, jeg skulle prøve at gøre, hvilket er et fantastisk forslag. Tusind tak til dig i hvert fald, for at have sagt det til mig i hvert fald. Det vidste jeg faktisk ikke, man kunne herinde. Det viser sig så, hvis vi bare har 2 spanske offensive midtbanespillere fra La Liga, og så burde det faktisk gå op. Problemet er så bare, jeg ved ikke om de her, de steg meget i pris, Canales og Garcia, fordi at der er den her Squad Building Challenge ud, men vi kan lige få kigget på det i hvert fald. Ja tak, du kan finde en Canales til faktisk under 700 coins endda, 600 coins, ja hvor er det vigtigt. Hvor er det vigtigt, at han ikke er steget så meget faktisk, på grund af den her Squad Building Challenge. Jeg var virkelig bange for det, du kan faktisk få ham for 600 coins, fantastisk, jamen vi snupper dig lige ind med det samme så, og så kan vi lige have fat i Raul Garcia også. Og ham har vi altså her, 700 coins fik vi ham for. Fuldstændig fantastisk. Meget, meget billigere end jeg forventede. Jeg var virkelig, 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 virkelig bange for, at de her 2 spillere ville gå for mere. Men heldigvis ikke, så vi kan gå ind i single player og ind på bygge en tro udfordringer.
med det samme, lad os trykke ind på nøglekampe. Og Celta Vigo vs Deportivo. Bum, vi har spillerne, vi kan sende den ind. Og vi klarer den altså en draft pullet pakke in the bank. Plus vi har klaret hele squad building challengen. Og vi får altså 5.000 coins. Ja, det er faktisk overhovedet ikke særlig vildt. Men ved I hvad? Det er sgu okay. Vi brugte lidt coins på den, men okay. Squad building challengen er mere eller mindre tjent hjem, når vi tænker på, at vi har fået en gratis draft token med. Jeg ved ikke, om du kan claim en... Jeg ved faktisk ikke. Okay, det her det er lidt... Det er jeg faktisk usikker på, fordi jeg har allerede en draft-billet liggende, som jeg også fik fra en, som jeg også fik fra sådan en draft-billet-pakke. Og jeg ved ikke, om hvis jeg bruger den her, om jeg så får to, eller om den bare sådan overskrider, så jeg stadig kun har en liggende. Så jeg, den lader jeg bare være med at åbne, fordi jeg er faktisk usikker. Jeg ved godt, det er måske et dumt spørgsmål, men jeg vil bare ikke lave nogen, dumme fejl. Hvis I ved det, så skriv lige ned i kommentaren til mig i hvert fald. Lad os gå ind og åbne premium guldspillerpakken først. Den mindste pakke af dem alle sammen. Vi får godt nok en rare i hvert fald. Vi får selveste Tim Howard af det. Ja tak, Tim Howard. Ikke den vildeste, men okay. En free straight, det er faktisk... det er faktisk meget højt. Vi får også Malo fra Celta Vigo, som faktisk går for lidt det samme med Van Køen. Wow, okay. Så fra Marseille, vi får både en spiller fra Marseille og Celta Vigo, som faktisk går for noget på grund af den her squad building challenge her. Jamen det... er nemme coins faktisk. Fint. Jamen fint. Dem vi sætter lige de her to på transferlisten i hvert fald. Og så gemmer vi resten i klubben med det samme. Guldspillerpakken her. Vi får en godt nok en flag igen. Vi får Icardi. Icardi fra Inter. Trophy rated. Giv videre, men egentlig går for noget. Det tror jeg ikke rigtig han gør. Får vi andre spillere vi kan bruge til noget her? Eller vi kan, altså vi kan sælge på grund af squad building challenge? Næh. Ikke rigtigt desværre. Jeg kan jo lige prøve at tjekke for sjov, om Icardi egentlig går for noget. Jeg tror ikke, han gør. Nej, okay, han går ikke for noget som helst. Han går for 900 coins. Næsten det skal. Okay, det var så... Det forventede jeg så ikke. Men ved I hvad? Det er okay. Det er fint nok. Ikke mindst, så har vi altså sidste pakke her. Vi skal have åbnet Premium Jumbo guldpakke. Lidt større flere den her gang. Ikke noget workout desværre. Vi får Tullerland lige ned. Yes, 83 rated. Fuck, det var nogle skraldpakker faktisk. Tullerland går ikke for noget som helst. Vi får Embolo. Åh, dammit. Kunne være cheeky lige at pakke hans, Once to Watch. Kan vi vide, om han egentlig går for noget? Det tror jeg ikke, han gør desværre. Nej, han går sgu ikke rigtig for noget. 1K. Dammit. Han får vundet lidt mere, men okay. De er faldet i pris, desværre, de fleste spillere. Tullerland ikke ligefrem den bedste 3-fish-rated spiller, du kan pakke. Jeg tror faktisk, han går for noget som helst overhovedet. Får ellers lidt true fitness, lidt behandling og så videre. Det er faktisk, det er okay. Vi gemmer sådan set bare alle tingene i klubben. Og så... Ja, gemmer tingene. Quicksale resten, hvis der var... Åh, mit spil gik simpelthen i hak. Nå, det var næsten ved at gå i hak, mit spil. Bum, quicksale det. Og vi har altså også draft på det pakken selvfølgelig. Vi fik ikke noget vanvittigt de her pakker her, men jeg tror, jeg brugte rundt regnet godt... Måske 28k på at klare den her squad building challenge. Og for at klare det, eller for, altså der har jeg selvfølgelig, for at bruge det, har jeg selvfølgelig fået nogle af coinsene igen, ved at klare selve challengen, så får du lidt ekstra par tusind coins oveni her og der, du får lidt pakker, hvis man er lidt mere heldig end jeg var, så kan du nok sælge dem, for eksempel de der to spillere, vi faktisk fik fra Celta Vigo og fra Marseille, burde gå for lidt, kan vi tjene lidt hjem på i hvert fald, vi fik også en draft pakke, som er 15.000 coins hver i sig selv, så det er faktisk halvdelen af det, jeg har brugt, tjent hjem. Hvilket er fantastisk i sig selv. Så det er ikke dårligt, ved hvad? Jeg synes det er fint i hvert fald. Jeg synes det her, det er en fornuftig slutning på det i hvert fald. Og det viser, som jeg altid har sagt så mange gange med de her squad building challenges her, det er virkelig ikke så vanvittigt dyrt at gøre, fordi du kan få noget godt af det. Som sagt, hvis du har noget med packlock, ligesom jeg havde sidste gang, hvor jeg packede Alexis Sanchez for at klare en squad building challenge, så kan du også virkelig få noget godt af det. Desværre ikke den her gang her, måske en anden gang, hvis vi er lidt heldige. Men anyways, sådan er det. Det var i hvert fald sjovt at lave. Jeg håber selvfølgelig også, at I nyder at se videoen. Hvis der kommer flere squad building challenges i fremtiden, og nogen, der er sådan lidt værd at lave, nogen, hvis jeg har mange af spillerne i forvejen, der er sådan nemmere at lave osv., så kunne jeg finde på at lave flere videoer med det i hvert fald. Hvis I kunne tænke jer at se flere videoer med det, så selvfølgelig altid smid et like på videoen. Skriv ned i kommentaren, hvis I kunne tænke jer at se mere af det, selvfølgelig. Fortæl mig i hvert fald mere om det. Fortæl mig også, hvad I ellers kunne tænke jer sådan at se, hvis jeg kunne lave andre ting med de her squad building challenges. Jeg ved ikke, hvad kan man egentlig... Man kan ikke rigtig lave andre ting med squad building challenges. Det var dumt sagt det der. Glem det. Anyways, tusind tak for det med alle sammen. Husk selvfølgelig altid at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe til USMR. Og vi ses.